Hej så alle sammen, og hjertelig velkommen til den her video, ikke også Linus? Ja. Hjertelig velkommen. Vi skal spille... Hvad skal vi spille, Linus? Vi skal spille Bloons TD6 Co-op. Ja, vi skal spille... Jeg har faktisk aldrig prøvet det her social halløj. Har du det, Linus? Nej. Så det er begge to første gang, vi skal prøve det. Er du klar, Linus? Helt. Uno Zulu. Jeg fatter ikke, hvorfor jeg hedder det. Jeg har ikke valgt det. Er du også ked af det? Lille smule. Jeg sætter det i gang. Har du... Okay, du har sat en ninja-app. 2 sekunder. Jeg har den øverste del, til jer, der er i tvivl. Grand Sabotage. Og man kan også anmode om et vis antal monies til hinanden. Det er nice. Okay. Ikke sætte den i gang. Nej, fuck. Jeg sagde lige. Undskyld. Hvad er dit problem? Men jeg har styr på det lige nu. Jeg genstarter. Nej, fordi så er det ikke sjovt for seerne. What? Jeg styrer det åbenbart. Bare skynd dig at sætte et eller andet. Nah, det er fandme mærkeligt. Okay. Jeg har lige givet dig en masse penge. Brug dem. Tak, bror. Jeg overvejer lidt at bare spare op til den der kampvogn. Kan du give mig lidt flere point? Jeg har ikke helt flere. Nå, så venter jeg bare. Money! So many money you can get. Nej, shit. Jeg kom til at give dig nogen. Nej! Man. Kan jeg få dem Det er igen? skide godt, fordi at nu kan vi overleve. Nej! Få dem. Kan jeg lige få nogen? Jeg kom til at give dig nogen. Nej! Jeg har ikke sat noget. Kom nu. Bare sæt et eller andet. Nej, Hvad som helst. jeg sparer op. Send mig. Send mig alle penge, du har. 6. Havde du ikke flere? Nej. Men jeg sparer lige lidt op. Ja, du kan ikke lyve at kigge på din skærm. Og I kan faktisk også lige følge. Yes! Oh my god! Oh. Ja, I ser faktisk ligner. You're slow! Linus han carrier. Ja. Jeg vil gerne lade være med hele tiden at carry. Nej, jeg skal jo lige spare op lige nu. Ikke, nu skal du ikke være så pige. Okay, undskyld. Ja, nej. Op. Sådan. Kom nu, sæt et eller andet, please. Nej, giv mig alle penge, du har. Gjort. Give me all your monies. Jeg er så tæt på. Jeg er så tæt på, Linus. Altså, vi snakker millimeteren. Er du der? Jeg er så tæt på. Kom så. Jeg mangler bare 400. Nej. Hvorfor? Kom nu. Give me all your monies. Okay, jeg mangler 100. Jeg er tæt på. Så tæt på. Jeg har den. Bum. Sæt noget. It's going to rain hard today. Det var sådan et dårligt sted. Du skulle have sat den lige der. Yes, sir. Jeg sælger ham og køber den igen. Skal jeg gøre det? Du får så alle mine penge. Sælg. Bum. Give me all your monies. Hvor skulle jeg sætte den? I den der lille ring der? Ja, ring. Okay. Jeg er ret tæt på. Nej! Sorry, my bad. Kom nu. Undskyld. Sæt den, please. The Sun Guard, protect those exits. Han plejer ikke at være så hurtig til at angribe. Men han er god, ikke? Okay. Men nu holder jeg altså til mig selv, sådan at Ja. Excellent. Det må du også undskylde. Men hvorfor var det så vigtigt at få Captain Churchill? Fordi jeg elsker ham. Vi mistede virkelig mange penge på det. Sorry. En stadig. Men skal vi tage en Jeg hard en før? Efter?
Jo, skal jeg sætte... jeg sætter en dyrepasser. Okay. If it's okay. Jeg sætter ham der. Ja, så tænker du nok, fuck, du er dårlig. Nej, Det er klogt. fordi så kan jeg sætte ulden Brug der. money. Jeg skal hårdt bruge money. Så sætter jeg mikroraptoren. Sætter jeg der. Jeg skal hårdt bruge penge. Fedt mands bag. Kan du ikke sende mig nogle penge? Jeg har gjort sådan, at jeg kan klare, ja. Kammo? Vent, har du anmodet? Ja. Request. Nå. Sådan. More. Jeg har ikke mere. Næsten. Det er det sidste, jeg har. Mange tak. Sådan. Til gengæld vil jeg gøre sådan. Target. Oh, yeah. Try this. Du har set en alkymist. Ja. Se, Yes, Er han, det ikke godt? jo, han kan tage let Jeg har unlocket Banana Farm. Først nu. Ja, Det er ikke noget at blære sig over, Linus. det ved jeg godt. Men det er godt, at jeg har den nu. Er det ikke? Jo, bedre end ingenting. Ja, du har bedre økonomi end mig lige nu. Og jeg kan godt lide de her Bloons-videoer, så smid et like. Vi har lige siddet der, fordi Linus han... Og hvis I ikke har, så potentielt et subscribe. Ja. Helst begge dele. Og smid også lige en Ja. kommentar. Vi er begyndt at uploade ret meget. Fordi Linus endelig har fået en fed computer, som han kan... Jeg har endelig fået en god PC, som jeg faktisk kan bruge. Ja. Oh, yeah. Den er i hvert fald bedre end Tak. din fars gamle Try værker. this. Lige om lidt har jeg Berserker Brew. Godt. Siger jeg, som om jeg ved, hvad det er. Men stadig. Berserker Brew, den gør jeg stærkere. Godt. Jeg har en lille sniper monkey derhenne. Hvad? Monkey this way ind i pan. Det er nu, du skal være der for mig. Jeg anmoder om mange penge. Give me Er all det your nok? monies! Thank you. Det har jeg gjort. Tak. Men jeg skal altså også snart bruge nogen. Okay. Jeg sætter... Det du har tilbage, det skal jeg have. Nej, desværre, fordi jeg har også lige noget andet. Jeg skal lige... Så får du ikke flere af mig. Jo, jeg giver dig. Bare rolig. Du skal bare lige... Så snart jeg lige har upgradet til en banana farm. Jeg skal bare lige købe en banana farm. Okay? Hvad er du gået efter? Full melted jacket og semi-automatic? Jeg ved det ikke. Har du gået Sådan. efter den øverste og den nederste? Jeg ved det ikke. Jeg ved ikke, hvad du snakker om. Hvad skal jeg sætte nogle bananfarm? Nej, det behøver du ikke. Jeg laver en kæmpe banana farm herhen. Eller en kæmpe her banana farms. Det behøver du ikke. Skal du have nogle penge til det? Ja tak. Tusind tak. Til gengæld så skal du sende mig en masse penge, når du er blevet rig. Nej, fordi det skal ikke være sådan noget, fordi vi er jo stadig på samme hold. Moab class balloon inbound. Oh shit. Yes, sir. That is how Det er we do fandme it. godt, vi havde ham Try der. this. Han carrier os. Han carrier nu. Ja. Skal jeg sende dig? Jeg sender dig. Jeg sender dig ret mange penge. Det går faktisk godt for din økonomi, fordi jeg hjælper dig. Okay, ham der, han carrier os for sindssygt. Target. Jeg føler altså også, Try at this. min Ninja Monkey carry han carrier os. virkelig meget. Ej, ikke virkelig meget, men han carrier. Nu, level up. Jeg tager den Engineer Monkey. Skal jeg sende dig lidt penge? Jeg har ikke så mange, men... Mange vil være rart. Var det okay?
Ja, det vil du. Ja, du fik over 1000. Mange tak. Fordi at nu har vi Ultravision, og lige om lidt har vi Laserblast. Vi er et ret godt team. Ja. Okay, vi skal have gjort noget større produktion. Sådan der. Vi skal også lige have gået i gang med vores anden monkey. Eller vores sniper monkey. Hvad er dobbeltskud? Jeg skal også lige se Linus' gameplay. Fortified Ceramics allerede kommet. Nå, nej, man behøver jo faktisk ikke at se dit gameplay, fordi man ser jo det samme på hver sin skærm. Ej, vi er dumme. Nej, hvor er vi dumme. Skal jeg sende dig nogle penge? Ja, mange ville være godt. Over 2.000 godt. Over 2.000 er virkelig Jeg har godt. lige sendt dig... Laserblast, Plasma Blast kan unlockes. Så jeg Om sørger snart for... kun Avatar. Jeg sørger for at give... Du guider mig i, hvad jeg skal sætte, og jeg sørger for at holde vores økonomi i gang. Ja, halvdelen af alt du tjener på dem der på din farm skal Det er jeg ikke noget, have. du her. Det er noget, der hedder vi. Ja, Yes. Så er vi enige. halvdelen af det vi tjener på Ja. dine bananer skal jeg have. Vores bananer. Ja, Den der Super Monkey, den er også min. Vi nej, deler. det er på en måde. Det gør vi jo. Det er samme game. Ja, men er det ikke godt, at vi har en carrier i enden? Jo. Får lidt der. What? Min økonomi går godt på grund af de der... Eller vores økonomi går godt på grund af... Jeg sætter altså lige sådan en... Bro, du får mange penge. Kan jeg også få lidt monies? Jeg har Moab Class 300, Bloom og du inbound. har mange. Nu har jeg asset pool. That's one for the Jeg history anmoder. books. Og du skal... Det er ligesom en... Tak for det. Det er ligesom en mobile pay anmodning, ikke? Bare money. Give me you. Money, please. Money, please. Oh god. Bare rolig. Vi har jo en super monkey. Det ved jeg godt. Husk at passe på farmen. Ja. Har du bedt om flere penge? Hvad? Har du anmodet om flere penge? Det har jeg gjort nu. All right. Okay, skal du bruge dem faktisk? Ja tak, fordi vi skal... Men jeg har mindre penge end dig. Den, der har mindst penge, sådan skal er have penge. marketplace. Du behøver ikke nu. Moab Class Bloom Prøv at overveje, inbound. hvor godt det går for vores... Jeg skal lige sætte en bananafarm mere, når jeg... Okay, det kan godt være et problem, det der. Vi har stadig vores... Nope. Det var ikke et problem. Level 24. Men det bliver det lige om lidt. Monkey Village. Bum! Jeg sætter lige ham der. Så sagde jeg lige ham der til en... That's one for the history books. Ja, det er midt. Værdifulde bananer, jeg skal gå efter. Jeg anmoder... Fint. Tak for det. Men så skal du altså også hjælpe mig, hvis jeg Abebank. anmoder om det. Ja. Abebank. Woohoo! Skal vi have en abebank? Ja. IMF-lån. Det koster 7.000, og det kan ændre fuldstændig vores Try økonomi. this. Altså, det er sindssygt. Jeg har fået adgang til Robo Monkey. Sindssygt. Jeg sælger den nuværende Super Monkey. Indsamle. Seriøst, hvis vi får IMF-lån, som koster 7.000, det er det, jeg spørger op til nu. Den ændrer på alt i vores økonomi. Try Alt. this. Kan du sende mig nogle penge også? Jeg kan jo se, du har 5.000. Hvis jeg får dem, så kan vi ændre fuldstændig vores økonomi. Hvis jeg kan få fat i... Bro, giv mig lige alle dine penge, fordi det kan ændre fuldstændig i vores økonomi. Bagefter så skal jeg have alt det tilbage. Ja. Nej, men sådan der. Jeg skal have halvdelen That tilbage. is how Yeah. we do it. Du får resterne tilbage, som... Der giver jeg dem, som er 4.000. Mange tak. Du gav mig Nu har 7.000, jeg- og du fik 4.000 tilbage. Det er en okay historie.
okay investering i forhold til, hvad vi fik ud af det. Ja. Og nu har vi også et ulti Try til this. det her. What? Det går godt. Ja, det går skide godt. Det går rigtig godt. Abeøkonomi er det sidste, og det koster 100.000. Så det er ikke lige foreløbig. Abeøkonomi. Abeøkonomi, ja, det er rigtigt. Abeøkonomi. Ja. Yes, sir. Ja, det er i stedet for økonomi. Det er abeøkonomi. Ja, vi har glemt noget. Og tænke på noget. Men, hvorfor? Nå, Det er de andre. Det er de andre let balloons, vi har tænkt på. Og det er fikset nu. Bum, det er fikset. den der, den kan allerede. Okay. BFB inbound. Vi er på fucken. Nej, det tror jeg faktisk ikke. Jeg tror ikke, det er en god idé at have den der. That is how we do it. Ha' hvad? Ja, vi havde det. Vi vandt! Skal vi lave endnu en? Free play. Okay, vi tager den. Replay. Kan jeg få nogle penge? Jeg skal hårdt på penge. Nej, fordi jeg har ikke noget at give dig. Rigtigt. Moab class balloon inbound. Jeg sparer op til radarscanner, for at se, om der er et eller andet, jeg kan give kammo-syn. Bigger radius. Low blogger. Bum, bum, bum. That's one Er det for bare the history mig? books. Hvad det hedder, Banana Farms, de er gode, men i forhold til, hvor mange penge man bruger på den, er de overhovedet ikke. Ja, men man får dem vel tilbage hurtigt. Okay, det er kun... Ja, jeg har styr på det med, den skal bare lige have jagt. Den her, Vent, Hilly kan du Shoot, sælge den der Hilly Shoot. sniper monkey? Den kan ikke bruges til noget alligevel. Hvad? Try this. Kan du sælge den der sniper monkey? Nej, det er ligegyldigt. Fordi jeg har bare ikke rigtig lagt mærke til den, så derfor har vi ikke rigtig fokuseret på den. Det er mest derfor. Du kan få 1000 ud af det, og den That kan du bruge is på how alt we muligt do andet. it. Ja, men hvis den bliver opgraderet meget i hurtighed. Trust me, det er også godt. Hvad har vi i vores abe banana farm her? 800. Det er vel meget stabilt. Jeg skal bruge lige om lidt 500 mere. Bare giv mig 500. Bum. En mere, jeg skal bruge en mere. Og så burde jeg selv kunne klare resten. Nu. Sådan. Super monkey. Monkey doesn't weigh 80 peach. Monkey is the sexiest age. Tager vi i minus? I det vi har taget i IMF-lån, er vi i minus 3.000. Og når den snart kommer vi i... hvad det hedder. Så er det ikke længere i minus, så det betyder, at det er ret... Så får vi ret mange money. Trust me. Oh my god. Yes, jeg kan That få fat is i how we Berserker do Blue. That is how we do it. Sådan. Berserker Blue unlock. Nu burde ting blive sure. Anmod. Jeg har ikke penge til at give dig penge. I have to. That is how we do it. Target. Ja, du har 2.000, jeg har 1.000. Try this. Hvad skal du bruge dem til? Sniper monkey. Det var så let. Har du? Moab class balloon Ja, masser. inbound. Tak.
That's one for Guns the are full history books. auto rifle, full auto rifle, full VFB auto inbound. rifle, full auto rifle. Ja, jeg skal bare lige have den. Har du den ikke unlocket? Jeg har 400, jeg har ikke helt den super meget gitter. Mm. Men okay. Tak, bro. Vi er ret tæt på. Går bare lige ind. Vi har også lige vores IMF-lån, vi også bare lige kan gøre sådan der, så har vi... Jeg har over 12.000 nu. Okay, det der IMF-lån, det er sygt. Okay, det der IMF-lån er jo sygt i hovedet godt. Glem, hvad jeg sagde. Når man er ude af minus. What? Det er sygt. Okay, det er jo sindssygt. That's one for the history Kan jeg få books. nogle penge? Nej, desværre. Because I spared. Try that's one for the history books. Bum! Jeg skal have nogle Ninja Monkey level. That is how En masse we do. Ninja Monkey XP. Så jeg har lige sat en ny Ninja Monkey et bedre sted. Skal jeg tage eliteforsvar, som gør den mega hurtigt sniper af dem? Eller skal jeg tage Moab Macer, som gør, at vi skyder, That's at one for Moab the history sådan books. bliver skubbet tilbage? Men de... Bro, din mic. Hell, try this. Din mic, lad være med at snakke så hurtigt. Linus? Din mic var lige fucked. Linus, hvad skal jeg tage? Moab Macer til helikopteren, hvor den sådan skubber Moabs tilbage, eller eliteforsvar til, som er sindssygt til sniper-aben? Linus! Okay, jeg stopper videoen. That's one for the history books. Linus! Linus! Det skal... Jamen, han er... Ja. Din mic er fucked. Prøv lige Try mute og unmute Discord igen. virker ikke helt super lige. Sådan og der. har det dårligt. Det er klart. Sådan der. That is how we do it. Nej, den... prøv lige mute og unmute igen. Jeg siger noget. Hej. Nej, din lyd er stadig fucked. Din er endnu mere fucked. Kan du høre mig? Ja, det er bedre. Godt. Skal jeg tage snigeskytte aben eliteforsvar, eller skal jeg tage Moab Maceren til helikopteren? Hallo? Moab... Nej, vent. Elite Defender. Først tager jeg lige Moab Macer, fordi vi er lidt kritiske. Men Vi Moab har Macer den her inbound. Tech Terror, der lige er om lidt, klar der til. får jeg råd. Vent, Lige om lidt, bro, jeg kan activate det der IMF-lån der. Og så... lige om lidt har jeg 11 nok monies. XP til at få Bloon Jitsu. Okay, yes! Fuck, jeg har 22.000. Man får 10.000 af det der IMF-lån. Det er sindssygt. BFB inbound. Eliteforsvar. Bum! Vi har eliteforsvar nu. Max upgraded. Og vi får også lige kommanceforsvaret der. Bum! Bro, jeg har carried. Luk røven, jeg har carried. Ja, det ved jeg godt. Og det er godt af dig. Jo tak. Du. Må min altså godt lige få nogle pops. Det kan man ikke bare.
Okay, nu skal vi fokusere meget på de der... hvad det hedder... abefarm. Vi har optaget 25 minutter. Okay. Er det ikke hurtigt? Jo. Men Nothing. jeg skal have fat i noget skal XP. lige anmode. Stick me all your monies. Desværre, jeg skal bruge det til Bloon Jitsu, når jeg får det unlocket. Og hvilket jeg lige om lidt har. Hvad er Jitsu? Bloon Jitsu. Det er en upgrade til Ninja Monkey. Nå. Mimga, Okay, vi er ret godt. Nej, vi er... Godt, du har... Okay, vi skal lige have placeret en super ape et andet sted. Jeg har allerede en super placeret. Ja, men... En bedre... En, som er tættere på. That is how we do it. Jeg aktiverer bare lige en From masse a ting. try this. Jeg er rimelig sikker på, at jeg ikke har nogen abilities lige nu. Nope. Linus? Ja. Mutede du? Nej, hvorfor? Det lød bare Men- sådan. Nu muter jeg. Nej. Så- Linus? Jeg er unmuted, Hvorfor mutede du? fordi jeg kunne. Nå, du slog en skid. Okay. Ja, Nej, det skal ud. Det er naturligt. Bare lige roligt. ZOMG inbound. Okay, den kommer til at være en smule svær, tror jeg. Men hvad mener jeg med, at jeg tror, den bliver svær? Den kommer til at være svær. Ej, den der super ape skal være tættere på. That's one for the history books. Yes, sir. Okay, selv. Try this. Nej, Hell nej, from nej. above. Det skal du ikke gøre. Du skal ikke sælge. That is how we do it. Med mindre du kan huske dine upgrades. Robo Monkey. Nej, det skal du ikke. Hvad skal jeg så gå efter? Hedder du Robo Monkey? Ja, Hvad for en? Hedder halv du? su. Det er sådan en, ligesom jeg allerede har. Den er skidegod. Altså super ape. Ja, Skal jeg... Går man midt? ja, det er midten. Hvad har du... Og jeg har allerede den. Er du gået midt og op? Midt og nederst er nok bedst, fordi det giver knockback. Nå ja. Oh, yeah. Midt. BFB inbound. Moab tilbage class slag balloon nederst. inbound. Men lige om lidt får vi 10.000 på grund af, at vi har That IMF-lån. is how we do it. Bam! Jeg er virkelig, virkelig tæt på. Jeg skal bruge en masse penge lige nu. Hell from try this. Jeg har desværre ikke så mange penge, jeg kan... What? Jeg har desværre ikke så mange penge, jeg kan... som jeg kan... Hvad det hedder? Give dig. Skal du høre, hvor mange penge jeg har? Jeg har desværre kun 11.000. 10.000. 11. Jeg har desværre kun 11.000, så Kom så med dem, please. Jeg har brug for det. desværre. Hvorfor har du placeret en super monkey? Fordi jeg placerede den først. Nej, jeg placerede den her først. Nej. Okay, 2 robo monkeys. Knockback ultravision. Gå efter at få tech terror, den er virkelig god. Og vi har optaget i 29 minutter nu. Vi stopper den ved en time. Videoen. Nej, jeg driller. Vi stopper den, når vi dør. Ja. Men så kan den jo vare That's virkelig one for the længe. history. Nej, jeg klipper den jo. Nå, Bro, vores Bloons TD 6. Nej, vores Bloons TD Battles video, den var i... Jeg tror, vi er optaget i 40 minutter, og videoen er klippet ned til 8 minutter, så... men hvad? Ja.
du har fjernet virkelig meget Nej. godt content. Du ved bare ikke, hvordan det er, når man redigerer. Det er anderledes, end man ZOMG tror. inbound. Det er fordi, jeg skal klippe ud, hver gang der er nogen, der siger eller hvis der er et eller andet kedeligt. Eller og hver gang der var pause og sådan noget. That is how we try this. Og hver gang man sagde bandeord, og du ved alt sådan noget, der er meget. Ja, men ville det ikke bare være nemmere at sætte en eller anden lyd foran? Nej, jeg klipper altid sådan. That is how we Det do er it. svært at forklare. Det gør man, hvis man har mere end 2 IQ. Man kunne også bare quack. That is how we do Jeg it. anmoder! Ja, jeg anmoder. Bro! Jeg anmoder også, bro. Jeg anmodede først. All right. Jeg synes lige, du skal opgradere BFB til inbound. MAD. Moab class ved blue. Hvor den mange der penge har du? That is how we do it. 8.000. Det har du også. Nej, vent, 9.000 nu. Nå, 9.000 nu. ZOMG Nå. inbound. Lige om lidt 10.000. Nå, lige om lidt, Men så jeg skal får selv jeg bruge 20.000, så ja. Lige om lidt får jeg 20.000, fordi IMF lå nu. Ja. Det er ret lækkert. Jeg ville virkelig ønske, at vi kunne lave Ninja Monkey Only Run og se, hvor langt vi når. Det For kan at se, vi om man lave overhovedet kan i vinde. måske min main. Eller måske en anden dag. Ja. Jeg skal i sommerhus i morgen, så vi kan ikke optage der. That's one for Vent, the så kan history vi books. se, om vi kan nå at lave endnu en video efter det Bum! nu. Så har jeg Try 19.000 hell monies. from above. Hvad skal jeg bruge de 19.000 på? Nej. Nej. Kan jeg få nogen af dem? Jeg har nok til techno-trætter. Yes! Bum! Bloom Jitsu. Jeg har techno. Bloom halløj. Jitsu. DDT inbound. Nej. Techno Terror. Ja! Ikke et problem. Jeg troede lige, det var et problem. Men så må jeg tro om igen. That is how we do it. Give me the monies. Give me your monies. Lad mig lige tænke over det. Jo, vores banana farms. Tak. Bare fortsæt. Jeg bliver ved med at få virkelig mange penge hele tiden. Bum. Så jeg bliver bare ved med at give dig et steady supply. That is how we do it. Fordi vi skal have central marked. Eller Central banana- Market. For sik- Hvor mange penge har du? Og hvad er det nu Central Market koster? 15. Og jeg har 9. 15k? Yes. Tjener bunkevis af penge hver runde, og handelsskibe tjener 10 plus mere. Ja, vent, vi skal have fat i Monkeynomics. Nej, det kan vi ikke. Det kan vi ikke. Det er 100.000. Det når vi ikke. Sorry. Skal vi ikke bare tage Central Market? Okay. Give me all your monies. Nice. Sådan. Banken. BFB inbound. Jeg bruger lige alle From abilitiesne. Bum! Try 22.000. this. Bum! DDT Hvad skal vi inbound. købe? Banana forsikringsanlæg? Eller skal vi købe Central Market? Sig noget. Tænker du på Research Facility? Ja. Jeg tænker, Research Facility giver Bum. virkelig mange. Sådan der. Og så bagefter, så går... Og så
Nu går vi efter Central Market. Ja, den giver 188 i sekundet. That is how Det ZOMG er vel meget inbound. flink. I hvert fald i forhold til, at man får ikke sådan super hurtigt penge. Ja. Der er virkelig mange ZOMG's. Tror du, vi når til runde 100? Jeg vil ikke jinx noget, men jeg begynder at tvivle mere og mere. If you know what I Ja, mean. så begynder jeg at sætte en masse ting ned. Men 100 IQ play. Skal jeg sætte noget kommanceforsvar? Hell Bum. from above. Så er der kommanceforsvar. Det var mig, der carried. Hold din kæft, det var mig, der carried. Det var der carried. Fordi jeg lige satte den der ability. Jeg var et dumt svin. Og gør noget ret godt. Hvad er dumt svin? Gør noget ret godt. Moab class Yeah, got balloon it. inbound. Men der er en kasse. Okay, det ser ret rest in peace ud nu. Sorry. Rest in pieces! Ja. Yep, vi er døde. Protect those exits. Tusind tak, fordi I valgte med på videoen. Der bliver også 36 minutter lang. Hej hej. Vi ses.